I dag der har jeg taget jer med ud i mit køkken. Vi skal nemlig lave juice. Jeg elsker hjemmelavet juice, og der er virkelig mange gode ting i at lave sin juice selv. Det har ikke nogen farvestoffer i, der er ikke nogen konserveringsmidler i, det er ikke tilsat tilsætningsstoffer, det er ikke tilsat sukker, og der er nærmest ingen fedt i. Og så er det jo fyldt med vitaminer, mineraler, enzymer og næringsstoffer. Det her med at lave juice, det styrker dit immunforsvar rigtig godt. Faktisk bruger man også det her med at lave juice, hjemmelavet juice, i flere kræftbehandlinger over i USA. Så min udfordring og opfordring til jer i dag, det er at prøve at tage en dag, måske 2, hvor du lever kun af juice, smoothies, suppe, flydende kost. Jeg bruger ikke selv det her, og heller ikke fortaler for at bruge juice som en slags slankekur. Men jeg er overbevist om, at det absolut ikke skader din krop at prøve at leve af juice, flydende kost i et par dage. Faktisk tror jeg på, at det kan være rigtig godt for din fordøjelse at give den en lille pause. Det er sådan, at når du drikker en hjemmelavet juice, så tager det cirka 15 minutter for din krop at få den fordøjet. Hvis du spiser et rigtig dårligt måltid, så tager det din krop op til 24 timer at få det fordøjet. Når man laver hjemmelavet juice, så er det rigtig vigtigt, at man prøver at huske på at lave den efter det, man kalder 80-20-princip. Så 80% grøntsager og 20% frugt. Man kan nemt og hurtigt komme til at lave juice med alt for meget sukker i. Så får du alt for meget sådan hurtig energi, og det er fyldt med frugtsukker. Så pas på med det, og prøv at huske det her med at lave den efter 80-20-princippet. Det er også en rigtig nem måde at få en masse grøntsager på ved at lave den her juice. Så prøv at eksperimentere lidt med det og putte noget broccoli i, noget squash og det du nu lige har i køleskabet. Det bliver rigtig godt. Ja, men nu synes jeg vil prøve at lave den her juice, og jeg har valgt den her juice, fordi at det er favoritten hjemme hos os. Den går rent ind både hos voksne og børn, og der er masser af rødbede i. Der er masser af gulerødder i, så er der ingefær i, og der er citron, æble og appelsin. Og når du laver juice, så lav det nu med økologiske grøntsager og frugt. Det er meget nemmere, for eksempel her med gulerødderne, så behøver du ikke at skrælle dine gulerødder, det er bare lige ned med dem. Citronen bare ned med skrald og det hele. Ja. Men nu vil jeg lige lave en juice til jer. Så det er faktisk bare at fyre op her, så bland det lidt. Noget ingefær, appelsin, så får vi en omgang her. Det var det. Så har jeg et glas her. Skal vi have lov til at løbe færdig. Og bede det farver rigtig meget, så pas på. Men så er det faktisk bare at hælde op her. Og så med et par isterninger i. Så bliver det super lækkert. Skål! Vi ses, og tak for nu.